Og når man ser jer spille ved World Cup, så er der sådan lidt generationsmatch over det. Hvordan ser du... Hvad synes du, at de væsentligste forskelle er på den generation, som du selv tilhører med Thomas Bjørn og Anders Hansen, og så den generation, som hvor Thorbjørn jo er den førende spiller, men også med Lukas og Morten Ørum, som har bevist, at de også kan vinde. Altså, hvad er de største forskelle på de generationer? Jamen for at være helt ærlig, synes jeg ikke, jeg ser nogen forskel i generationen som sådan. Som du nævner, Thor og Lukas, altså helt forskellige type spillere og den måde, som de griber det an på og spiller på alt muligt. Altså, så de er jo lige så forskellige, som jeg var fra Thomas, og jeg var fra Anders og fra Søren osv. Jeg ser ikke som generation, en lille generation vil jeg så sige der. Jeg ser ikke den der store forskel i den måde, som man spiller spillet på eller noget. Det gør jeg egentlig ikke. Jeg synes jo, Thorbjørn slår relativt langt, men har jo utrolig meget sådan finesse. Altså slår sin wedge-lag fantastisk godt, er utrolig god rundt omkring green. Potter fantastisk godt. Altså, så det er jo ikke sådan... det er jo ikke et andet slags spil end det, som jeg kender. Thorbjørn var rigtig god til alle dele af spillet, men i forhold til generationen, så er det ikke sådan den store forskel. Heller ikke i mentaliteten? Nej, det synes jeg ikke. Det er så populært, det der med at sige, at nu bliver de yngre og yngre og mere og mere klar til at komme ud i en yngre alder. For mig, der er det, jeg tror ikke på det, for at være helt ærlig. Da Thomas han kom ud, han var fantastisk god lige fra han kom ud, og havde den mentalitet, som jeg også ser meget i Thor. Og det er jo så mange år siden, men spillere er forskellige, og spillere kommer ud med nogle forskellige ting. Men i forhold til, hvad der er sket, siden jeg kom ud, så ser jeg ikke den store forskel.